Velkommen til Snikkes Lørdag. Hej alle sammen, og velkommen til endnu en Snikkes Lørdag. I dag skal vi kigge en til Puma Barbie-sko. Og så er der også den her, som der er rigtig, rigtig god til, hvis man har guldsuppen. Og det er Michael Kors. Men vi starter lige med den der, og så tager vi den der bagefter. Godt. Jeg er lige blot, at det er det. Min bøde. Okay, nu står vi. Jeg skal bare lige at blive det. Der er for lige lov til at se det ordentligt først. Jeg tager lige tingene op af den. Det er da røget min mor op. Men ja, som man kan se, så er det en Barbie-sko, og den er Puma, fordi at der er Puma, og der er sådan en Puma i skoen nede i. Og så står der Barbie. Og der står der også Barbie på den her. Og der er ikke smøre i den. Og så kan I se, at der står deres mærke der. Og så er sådan ret blød. Og så kan I se, der står et eller andet der, men jeg ved ikke, hvad der står. Så på klokken, der er her, står der Barbie. Og der står også Barbie nede i skoen. Vent lidt. Jeg ved ikke helt, hvad der står nogle steder. Men I kan se, så er der ikke snøre. Der er sådan nogle her. I stedet for snøre. Og så er der sådan nogle huller her, som den kan få luft ind til foden. Og så er der sådan den her streg foran. Og så skifter den sådan ud til den her bagefter. Og nu går vi videre til næste. Du har lidt rufligt. Shit, den er flot. Wow, den er smuk. Som I kan se, så er der snøre i den her. Der er guldsnøre i den. Og så er den kun hvid og guld. Det er de eneste farver, den er. Og så står der også sort skrift nede i den. Som I kan se, så er der sådan noget løder. Ikke bare løder. Noget metalguld-agtigt. Der står der noget. Men der ved jeg ikke helt, hvad der står. Og det samme står her i siden. Og så er den bare guld. Over alt. Men der er sort skrift der. Og så har den en hvid sol her.
Men er der sådan kulde overalt. Så er der fire af dem der. Den der der. Jeg ved ikke, om I kan se det, guys. Så snørene, der er der lidt guldglimmer-agtigt i dem. Og så er der sådan nogle lufthuller. Der er rigtig mange lufthuller. Vent lidt. Rigtig lufthuller. Det er der bare ikke hele vejen igennem. Men den er virkelig så, så guldig-agtig. Selv den der er guld. Det der er guld. Og så er den guld overalt. Undtagen den sorte skrift. Og den hvide sol, der er her. Det er det eneste, der er forskel. Så det var de to sko, som jeg lige viste jer i dag. Se lidt bare næste gang, jeg nu laver en til af de her sneakersnatter her. Så jeg vil give den et rigtig stort godt like. Hej!